Michael, så 211 km på dagens etape. Hvordan gik det? Jeg synes, det gik over alt forventning. Jeg er lidt brugt nu, efter jeg har fået noget at spise. Ej, jeg synes faktisk, det går okay. Der var knald på til sidst. Jeg tror, efter vi har været ude at sejle, og folk de lige fik en cola og sådan noget, så var der rimelig gode ben igen. Så der blev hammeret igennem til sidst. Så, og det var faktisk fedt at prøve. At vi kom op og ligge på de der 40-45 km i timen. Så det var også, hjalp også med, at vores gennemsnit blev ret godt i dag. Ja, så ved vi, at I var ude at sejle to gange, og sidste gang der stak I af. Det der sejlen der, det ville vi godt have noget mere af. Specielt den sidste gang, der stak jeg af for teamchefen. Var det dig, der stod bag det? Nej, det tror jeg faktisk, at det var Stefan Løg. Det var ham, der fik skylden i hvert fald. Jeg mener, at det var ham, der fik skylden for det, og det er også berettigt. Ja. Er det fordi, han er yngste mand på holdet? Ja, eller? Han dummer. Han laver nogle dumme ting engang. Det skal han selvfølgelig straffes for. Nu er han jo roommate med mig, så han bliver straffet i aften. Ja, okay. Det tror jeg lige, Ville. Det må I selv styrke. Ja, det hopper vi lige over. Ja, det styrer I selv. Ja. Men ellers så er du så faktisk på den her tur, er det? Ja, jeg synes faktisk, det er gået fint. Jeg har godt mærket det i bagdelen også, at jeg er ved at være lidt øm der, men det regner med, at jeg kan smøre mig ud af i morgen. Så må vi tage det derfra. Jeg tror nok, vi skal klare det. Altså, nu er det 211 i dag, i morgen er det 185. Tror jeg nok. Jeg synes, at den der seksmandsgruppe der, de to forskellige seksmandsgrupper, vi har der, så det kører sgu ind i så det er jeg sikker på, det skal vi nok gøre. Vi når derned. Også på torsdag, eller hvad? Ja, det er jeg overbevist om. Men om det bliver med helt bagenden, det ved jeg ikke. Det klæder mig til at finde ud af, fordi det bliver bare det helt... Ej, jeg tror, det skal nok gå. Det er jeg sikker på. Det får vi at se derfra. Eller vi må tage det derfra i morgen. Vi kan ikke gøre, at vi har taget en dag i gangen. Altså, det kan ikke være anderledes. Altså. Det tager vi så. Det er omgang. Vi siger tak.